Det er en kort video, der skal demonstrere, hvordan man bruger et billigt digitalt kamera til at tage billeder af dyreøjne. Her ses en patient, det er et tøjdyr. Og det er vigtigt at vælge makro, det vil sige blomst. Og det er også vigtigt at slå bitsen til. Den skal være til, ikke auto eller af. Der tages et antal billeder. Helst 5-8 billeder, for at sikre, at et af billederne er skarpt i fokus. Husk blomst og husk blitz. Der kan også bruges en smartphone, men et digitalt kamera er klart at foretrække. Her ses det, hvordan man zoomer ind med et digitalt kamera, efter billedet er taget, for at sikre, at det billede, man har taget, og som skal anvendes diagnostisk, er skarpt, det vil sige i fokus. Det vises her, hvordan man zoomer ind på billedet. Nu tager vi nogle flere billeder igen. Husk, blomst skal være på, og blitz skal være på. Denne teknik kan med fordel anvendes af dyreejere, hvis man skal have en opfølgning efter en operation, eller den kan anvendes i almen praksis, hvis man ikke råder over en spalddampe og vil vise en øjenskade eller fejl til en dyreejer, når skaden ikke kan ses med det blotte øje. Så frem man skal sende et billede til mig, foretrækker jeg helt klart vedhæftning på en e-mail, fordi hvis det sendes som MMS besked, så bliver billedet altid markant forringet, mens det bliver sendt. Så helst med digitalt kamera og helst som e-mail vedhæftning.